Hvordan de har det derhjemme, men herinde i Dallas, der trænger vi til noget dansk igen. Og efter at Laban klokken cirka 10:15 fik, håber jeg, løst deres lille problemer om, hvor de skal sove i nat, så har de fået et nyt ekstremt problem. Tak til Laban. Kærlighed, det er jo noget underligt noget. Man starter med at have pigen på knæet, og man slutter med at have konen på nakken. Sådan er det.